Hvad hedder Folketinget til efternavn? Jeg tror, du bare kan lade det felt stå tomt. Okay. 5. juni 1849. Nå, der er mere. Den beder mig om med 3 ord at beskrive siden. Ja. Hvad med Folketinget på Facebook? Jeg tror, du lidt mere specifikt skal beskrive, hvad siden handler om. Hvorfor skal Folketinget overhovedet på Facebook? Fordi Folketinget skal være der, hvor folk er, de er åbenbart alle sammen på Facebook. Og hvad skal folket så lave inde på siden? De skal snakke, de skal diskutere, de skal i dialog med hinanden og med os politikere. Ligesom i gamle dage for forsamlingshusene. Bare uden kaffe. Okay, og kog ned til 3 ord. Samtale, samtale og samtale. Er du slet ikke bange for, at det bare bliver et sted, hvor folk kaster med mudder efter hinanden? Nej, for jeg sidder jo her og kontrollerer, at det foregår i en ordentlig tone alt sammen, ligesom jeg gør nede i Folketingssalen. Det plejer at gå meget godt.